Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sko fra Rieger. Her vi fat i en helt klassisk sneakers i sort-hvid, lavet i tekstilmateriale med snøre. Sålerne her er letvægtsåler, de er hvide, og man kan se, at den er løftet her i hælen, så man ikke går helt flad. Den er lækker, blød og fleksibel, og selvfølgelig stødabsorberende hele vejen under. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig, eller kig forbi.